Halløjsa, jeg lavede for nogle dage siden en lille video om The Dog, og den synes jeg bare lige kræver et par ekstra ord. Det slutter jo med det her, som i al beskedenhed ser ret sejt ud. Hvor man piller halen af hunden, man springer den her, og derinde ligger det valgte spillekort. Tricket kommer jo med en hel rutine, der er færdig, helt støbt, alt er fint. Men det jeg egentlig synes, der er værd at sige om det her, det er, at det er ideelt til det show, hvor at man måske bare gerne vil have muligheden for at have et lille ekstra trick, som man kan smide ind, hvis der er lidt ekstra børn i arrangementet. Ballonhunden den bliver lavet på stedet. Det kan også være, at den allerede er blevet givet ud til et barn, som så senere bliver inddraget igen, fordi hunden lige skal hjælpe med at løse en opgave her. Og det er jo et ret fint kort trick, som også vil være super imponerende for de voksne, men hvor børn måske alligevel føler sig en lille smule mere inkluderet. Man får det her seje stykke vanvidsværktøj med til at lave dit gimmick, og så får man den her, som er vanvittigt sej, verdens sejeste lille foldesaks, som man kan bruge til at springe ballonen med til sidst, altså halen. Det her, det er det, det fylder ned i din taske. Mere kræver det ikke for dig. Så har du muligheden for at lave det her trick, som vil imponere både børn og voksne, men måske også gøre, at både arrangøren og børnene vil tænke, åh, han har også gjort sig umage med at gøre lidt ekstra for børnene til det her arrangement. Det synes jeg bare er en pointe, der er lidt overset i hele demoverdenen af, at det her det er en færdig rutine. Det her, det synes jeg er lidt mere end en færdig rutine, men noget, som man godt kunne overveje at have på sig i sin taske, også selvom man ikke var sikker på, at man skulle bruge det. Det var bare det, jeg ville sige. Der gemmer sig som altid et link her omkring, og have en rigtig god dag.